Nu har jeg hørt, at der har været et vinterakademi i Dome of Visions 16-15. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave en præsentation for jer med det arbejde, jeg har lavet igennem de sidste mm, 10 år eller sådan noget. Det startede faktisk, da jeg var helt lille, at jeg havde drømme om det. Mm, og senere har jeg fundet ud af Bokmester Fyler og Eden Project øh, er nogle af de mennesker der har været med til at inspirere det. Øh, Bokmester Fyler, han var den første til at virkelig gøre geodesiske kupler populære, og han havde en helt plan for hele verden. og så var der øh, en fyr, der hed Jack Fresco og han var også han havde, var også på meget, på meget samme bølgelængde. Han lavede noget, der hedder Venus Project. Øh, og jeg kalder det The Ocean Project. Og hvad hedder det? Um, <coughs> så er der GNU Linux fyrene. Og der er en masse folk, der er meget på samme frekvens. Om hvordan de godt vil have verden til at være. Og de er utilfredse med, hvordan verden er. og de vil godt have verden til at være mere selvforsyn. Eller selvforsyn eller mere kvalitetsorienteret. Øh, mere selvforsyende med elektricitet, øh, med vindmøller og sådan noget. <tryk> så. Øh, som sagt, hvis I går ind og ser på min YouTube-kanal og ser på min blog, øh, så vil I kunne se de planer, jeg har lavet med geodesiske kubler. Og jeg har studeret geodesiske kubler min hele liv, og jeg noget af ting, jeg anbefaler, er, at I ikke sætter varmen ud i kanten, men I sætter varmen centreret i gulvet ind i midten. Og at I ikke sætter en, firkant, en firkantet bygning ind i den, fordi den har en dårlig frekvens, og den er dårlig for kroppen. Men I simpelthen bare bygger en kubel ind i kublen, som folk kan være i. Så I bygger en ny trakgeodesisk geodæsisk kubel, som folk kan være inde i den anden kubel. Og så anbefaler jeg, at I sætter en bænk hele vejen rundt ud i kanten. Øh, som folk kan sidde på, eller I sætter sofaer hele vejen rundt i kanten, lidt ligesom I har gjort på billedet, men bare hele vejen ud i kanten. Og så anbefaler jeg, at I sætter en vertikal vindmølle op på toppen af den, fordi at der er utrolig meget vind, vinden bliver kompresset derop, så det blæser mere, så den producerer utrolig meget strøm, så der behøves ikke engang solpaneler på bunden, hvis den står ude ved havet, eller på et bjerg. Øh, og det kunne man bruge til mange forskellige ting, som f.eks. elektricitet til liften. På bjerge i, øh, i Sverige, og Norge, og Schweiz, og Østrig og Frankrig. Øh, og, og i det hele verden, hvor der er lifte. Og øh, man ville kunne bruge det til fælleshus for bofællesskaber. Øh, vi, vil en øh, stor geodesisk kuppel med vindmølle faktisk næsten kunne producere strøm til hele bofællesskabet. Øh, hvis det er et sted, hvor det blæser meget. Og ellers så kunne man jo lave nogle mindre versioner også ved siden af, øh, hvor man havde nogle andre ting derinde. Så øh, I må rigtig godt skrive og, øh, og fortælle, hvornår der er et godt tidspunkt, at man kan lave præsentation øh, og så videre. Jeg er altid interesseret. Jeg laver en masse ting i mit liv. Jeg har en masse interesse, så det skal lige planlægges ordentligt. Men til at starte med vil jeg bare anbefale, at I kigger på de ting, jeg har lavet, fordi jeg har studeret det her mit hele liv, og øh, det er min store, store interesse, og jeg elsker geodesiske kubler, og jeg ser det som en rigtig, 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 rigtig god vej. I vælger arkitektonisk. Øh, jeg kommer fra en arkitektonisk øh, baggrund, og jeg har læst arkitektur siden jeg var øh, lille spæd. Øh, både både arkitektur og computerarkitektur og øh, øh, struktur af øh, by, byplanlægningsarkitektur har jeg læst bøger om hele mit liv, og geodesiske kubler er den rigtige vej. Det er rigtig, rigtig godt, at I begyndt på det her. Det er et rigtig godt tegn. Øh, så ja. <tryk> Vi ses mm, på et tidspunkt.